Så er klokken 2:30, og velkommen til webinaret om blended learning i praksis. Jeg hedder Charlotte Sederstrøm, og jeg har firmaet IT Univers. Vi udvikler e-læring, digitale læringsforløb og blended learning forløb, og det har vi gjort i snart 15 år, og det er mere og mere intensivt her i de senere år, hvor der ligesom er større efterspørgsel. Det er primært inden for staten og regionerne, men også private kunder, hvor vi udvikler e-læringskurser eller blended forløb. Det der er på programmet i dag, det er, at jeg vil vise nogle eksempler, simpelthen praksis, fordi det er jo en meget godt udgangspunkt, enten for en samtale med jer, eller at I får noget inspiration, fordi det er jo nok det, I leder efter her, eller får nogle idéer til noget, I kan bruge i jeres sammenhæng. I er rigtig meget velkommen til at kommentere og stille spørgsmål. Der er felt i det her panel ved den orange farvede pil, så I kan, hvis panelet er lukket sammen, så kan I åbne det, og så ellers stille nogle spørgsmål, eller komme med nogle kommentarer. Og det er jo, ja, det er jo sådan noget med at blande forskellige undervisningsformer. Og her er jeg lige taget fra Wikipedia, og det er sådan noget med at kombinere e-learning, altså noget online læring, eller noget, der er asynkront med noget tilstedeværelse. Så, og det er jo, har jo mange former i dag. E-læring er jo ikke bare sådan noget, en klik igennem instruktioner, som det var måske for nogle år siden. Der er mange flere muligheder for at lave digital læring. Det kan være podcast, det kan være quizzer og alt muligt kombineret med noget audiovisuelt, som man som bruger eller deltager selv kan tage, når det passer en, eller se det flere gange. Det er jo nogle af de der fordele, der er helt banalt set. Men kombineret med noget tilstedeværelse, det vil sige, at vi tager det bedste fra de to verdener. Det er sådan den måde, man plejer også at forklare det på. Så det er sådan lige en risen op af rammerne. Og så går jeg i gang med at vise nogle eksempler, eller komme med tre eksempler, fire eksempler faktisk, på forskellige måder at kombinere det her på, og hvad det har givet mig af erfaringer. Det første her, det er et eksempel fra noget e-læringskursus, vi har udviklet for Region Hovedstaden. Nu kommer der et andet eksempel. Det er et eksempel, hvor jeg kombinerer noget før og efter. Det her, det faktisk tager udgangspunkt i, at jeg har holdt rigtig mange sådan IT-kurser, og jeg har også holdt sådan nogle, eller holder sådan nogle PowerPoint-kurser, sådan noget med at lave nogle lidt mere visuelle PowerPoint-slides, og ved at skarpe sin formidling, både for undervisere, men også for sælgere og alle mulige organisationer. Og det har været sådan det er sådan normalt har jeg kørt det som et dagskursus, et heldagskursus, hvor deltagerne møder op, og så arbejder vi som og har et ja, en dag, hvor vi laver øvelser, og hvor jeg kommer med nogle oplæg og så videre, sådan en almindelig kursusdag, som man kan finde i kursuskataloger på nettet overalt, altså nogle PowerPoint kurser i formidling. Så var jeg inde i at skulle holde det for et direktorat, og så sagde, det kunne ikke lade sig gøre at tage hele afdelingen ud sådan en hel dag, fordi der var ting, der skal passes, og om ikke jeg ville kunne lave det på en anden måde, og i hvert fald kortere om ikke andet. Og så blev vi enige om, at vi skulle lave det som et workshop, altså hvor der er noget undervisning til stedværelse, men det skulle ikke være et helt dag, det skulle kun være 2 timer. Det skulle være morgenen, fordi der kunne de så bedre afse noget tid. Og for at vi ligesom kunne nå tingene igennem, jamen så fordelte jeg emnerne ud til noget før og noget efter. Sådan at vi ligesom dækkede det almindelige, ligesom jeg plejede på et heldagskursus, men i stedet for lagde det ud til dem selv. Og det foregik på den måde, at der var simpelthen noget e-læring inden, og nogle med en hel masse spørgsmål, quizzer og ting, de kunne prøve af, så de fik lært nogle af de mere enkle funktionaliteter og måder at gribe det an på, sådan at de fik varmet op på det, og så møder man jo også helt anderledes op til et undervisningsforløb. Det er jo også en af, kan vi sige, en af fordelene, at man er ligesom meget mere i gang med kurset, når man mødes. Så workshop blev det mere, sådan de kunne arbejde med deres egne præsentationer med det samme, fordi det havde de gjort allerede i det, jeg lagde op til i før aktiviteterne. Så der blev lagt en times arbejde ind, inden de selv kunne placere i løbet af 10 dage op til den her workshop.
Og så blev der lagt et par timers arbejde efter, at vi havde haft kurset. Og det var sådan i form for noget e-læring også. Og så blev det også sådan, at de kunne stille spørgsmål, at vi havde noget online møde, så de kunne altså få noget hjælp. Og jeg har altså 4 eksempler til jer, der lige er kommet til lidt senere. Og det tredje eksempel på en form for blended learning, jeg har afprøvet i praksis, det var, hvor jeg lagde e-læringen ind i selve kurset. Fordi jeg har en baggrund som lærer, og det her med læring, det er altså det, der ligger først i min tilgang til at udvikle noget blendet forløb, det er hele tiden, jamen, hvordan rent læringsmæssigt, hvordan fungerer det her? Det er ligegyldigt, hvis vi laver noget smart e-læring, hvis ikke det giver noget effekt, hvis ikke de kan bruge det til noget. Og sådan er det også vigtigt for virksomheder, der er return on investment, når man laver nogle e-læringsforløb. At vi skal ikke bare lægge noget ud, så bliver det ikke brugt. Sådan har det nok været mange steder i hvert fald i fortiden, at man har lavet en hel masse e-læring, men det er ikke blevet brugt optimalt, eller det har ikke været sat sammen, så deltagerne har været aktiveret. Det har været sådan lidt kedeligt og meget tekstbaseret. Hvordan kan vi få læringseffekten op med det her blended learning, eller i hele taget med e-learning og digital læring, hvad vi kalder det? Jamen, jeg ser sådan på det, at hvis vi laver noget inden og efter et tilstedeværelseskursus, så er det helt afgørende, det er ved det her blended forløb, det er, at vi strækker læringsprocessen ud over tid. Og jo længere tid man ligesom bliver påvirket og arbejder med tingene, desto bedre sidder det fast. Man er også mere motiveret, når man får noget inden, i stedet for at man får en kursusindkaldelse, som man lige skimmer. Jamen hvis man er i gang allerede, får nogle spørgsmål, bliver nysgerrig, bliver udfordret med nogle opgaver, som er online og sjove og ser godt ud og lækkert, jamen, så bliver man også allerede ligesom, sat i gang med det her med at tænke over, hvad jeg kan bruge det her læring til. Og så forbedrer man jo helt sikkert læringseffekten. Og som underviser kan man jo også bruge det til at lave de her deltagerforudsætninger og opklaring med nogle forskellige quizzer, noget man kan gå ind og trække rapporter på det bagefter og se, hvad deltagerne egentlig kan. Og hvad er det, hvorhen er det, de er svage i nogle, hvilke nogle faglige emner skal jeg gøre særlig meget ud af måske. Efter, det er jo sådan der, hvor det virkelig har betydning med læringseffekt, det er jo, når vi skal til at bruge det på arbejdspladsen, det vi har lært, jamen det er jo at omsætte det til praksis. Hvis den der transfer, den er, at der er tæt forbindelse mellem det, man lærer, og det, man skal bruge det til, så giver det meget mere mening, og det bliver meget, meget større effekt. Det er jo sådan noget, jeg vender tilbage til litteratur om et øjeblik. Men det her med at omsætte til praksis, det er jo det altafgørende i virksomheden, når man snakker læring. Fasthold læringen, det er også, at vi trækker ud over tid, det vil sige, at vi gentager, og det er jo et snedigt princip, det her med gentagelse, det er jo rigtig godt, for at vi kan huske det, og træning er jo altafgørende. Og vi kan udbygge læring, det vil sige, når man først ligesom har fået noget erfaring og arbejdet med tingene, så kan man bygge noget mere ovenpå, så det bliver en proces, hvor man hele tiden bliver klogere og klogere, og bliver udfordret med nye ting gennem nogle små e-læringssekvenser. Så det er derfor, det giver godt, i stedet for bare at have en læringsdag eller noget, hvor man går på kursus, i stedet for så trække det ud over måske en måned og så få noget mere effekt på. Det jeg bliver inspireret af, af noget af det, det er for eksempel Bjarne Valgren, som jeg går ud fra, måske nogen af jer kender, omkring det her med især transfer. Og det er jo så inden for uddannelsessektoren. Han har i hvert fald med noget af sin forskning. Og om at hvor afgørende det er, at det ikke bliver noget fiktivt, man sidder og arbejder med, men praksisnært. Og så er jeg også optaget af, hvordan det er, vi husker. Altså hvad er vores, hvordan er vores evne til at huske ting? Selvfølgelig er det noget, hvis det ikke giver mening, så er det meget lettere. Men kan vi gøre nogle ting for at hjælpe i den her verden fyldt med informationer? Og opmærksomhedskrig for, hvad vi skal gå og have i vores tanker, jamen så hvordan kan vi med nogle gode teknikker, principper, få deltagerne til at huske på nogle af de ting, som de lærer. Det er den der bog, der hedder Brain Rules. En tredje princip eller tanker, jeg bruger, når jeg udvikler blended learningsforløb, så er det kaldes memory boosters. Der er en, der hedder Art Cohen,
Ham kan I søge på nettet. Jeg ved ikke, om han er så kendt, men han har i hvert fald skrevet nogle artikler om memory boosters. Han laver også nogle videnskabelige undersøgelser på det, hvad der virker, og det er det her med at huske også. Og det er, hvis man laver noget 2 dage efter, 2 uger efter, 2 måneder efter, man har haft et læringsevent. Det kan være et kursus. At så skal der være en opfølgende, for eksempel mail, en besked på intranet, et eller andet, man skal ind kort lige at arbejde med. Ikke en hel repetition eller noget, men simpelthen lige få bliver gjort opmærksom på, hvordan var det lige, du gjorde det her, så man bliver husket på det, og det er de her kurver, de her memory boosters, altså få i stedet for, at læringskurven falder over dage, at man glemmer mere og mere og mere, så kan man ligesom få det genskabt, og få det op igen i niveau, så det ikke falder ud. Og det kan man altså fortsætte sådan et mønster for at fastholde læringen. Og selvfølgelig skulle det jo gerne være noget, som deltageren skal bruge i sin hverdag, så det helt automatisk integreres i hverdagen også det her. Så de her memory boosters også suppleres af det daglige arbejde. Men med memory boosters er noget, jeg bruger konsekvent i kurser, at man skal have noget efterfølgende for at fastholde dem. Så er det noget, som kan I jo se, hvis I kan jo skrive, hvis I svarer eller rækker hånden op. Er det noget, som I gør for, at når I laver blandet læringsforløb, er det noget, hvor I kan finde på at lave noget opfølgende på jeres undervisning og læring? I må gerne skrive i spørgsmålsfeltet.